Græs lavet nu. Hej, så er vi vist tilbage i 3 nok. Oh shit. Skelet! Skub ned, skub ned, skub ned! Nej, det var skub ned. Den giver ting. Nej. Der er ting derhenne. Experiment. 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 Okay. Okay, men jeg laver lige nogle svær til os. Jeg laver lige 2. Og vi har... Jeg tror, det bliver sådan, at vi miner noget cobblestone efter hver... Men i hver episode. Fordi at det er lidt kedeligt at se på os. Vi tør ligger Kirsten. Kisten. Ja, Kisten. Ej, hende Kirsten her. Med andre ord. Den skulle jeg have. Nej! Noget siger mig, der er noget, der sprang. Noget siger mig, der var fejlet. Fuldstændig ret. Christopher is failing. Væk! Jeg fik den. Der var der. Det gør du også. Gå væk! Væk fra creeperen! Man skal bare løbe mod dem. Den der havde jeg ikke lige forudset. Hvordan gik det? Der er kun en creeper tilbage! Hey, der ligger en pil. Ja, 4 pile. Vi skal helt klart det. Dø! Dø! Vi skal lave en sted, hvor de kan spawne for sig selv. Ja. Det begynder jeg på at lave nu. Det laver vi bagud. Nej, vi laver det den her vej. Herude, Mathias. Så kan vi lave en gang ud her. Ja. Vi skal lave en labyrint. Vi skal bare lave en stor platform, hvor de kan spawne på. Vi skal også på et tidspunkt have et dimensør. Vi skal lave en... Vi kan kun få et dimensør. Du tager det. Okay. Vi skal også lave et charming til. Du må bare ikke dø. Jamen, vi skal ikke lave det endnu. Jeg synes, vi skal bruge det, have det, når vi har lavet den der spawner. Og så ligger det i en kiste herinde. Okay. Men det andet, det skal vi bruge, sådan vi har det i charming til. Ja. Okay, jeg tror, det er lidt langt nok ude. Ja. Okay, så begynder jeg platformen her. Ja, ja. Hvad laver du lige nu? Jeg kan med at udvide træf fra. Åh, okay. Ja. Det ser også godt. Okay. Nej. Det er lidt klamt. Ikke noget. Udvidet træfarm. Det var lige Mathias. Ja. Jeg har et sværd. Hvad nu? Nå ja. Og vi skal have lavet sådan en snowgående, de kan stå henne og skyde. Ja, vi kan lave sådan, de står derhenne. Ja, god idé. Jeg får lige så holde lidt dem tilbage. Og jeg har noget bogmil. Bogmil? Så du vil simpelthen lave et måltid ud af noget ben. Knogler. En måltid? Ja, det er jo bogmil i der. Dårlig joke. Det er god. Det er slet ikke. Kom. Kun det engelsk, og det her det er ligesom dansk. Ja, så ved det. Vi er dansk. Ja, i hvert fald. Jeg ved ikke, hvor jeg snakker om det. Bondjysk. Ja. Nå. Okay, hvordan går det med kompistonen også? Den virker fin, bortset fra, at den virker ikke. Okay, måske skulle du smadre isen så. Nå, jamen, så går den i stykker. Nej. Jo. Så begynder den nemlig at virke igen. Hvis vi laver tag på den her, så kan vi få den til at virke hele tiden, så den ikke kun virker om natten. Men måske skal vi lige vende med det, for jeg løber snart til at komme stå. Jeg har over en stack. Okay. Men vi venter stadig lige. Okay. Det her det er nok indtil videre. Har vi... Hvor meget træ har vi? Hvor meget træ har vi? Ja, godt nok. Er den okay stor? Ja, den er stor nok. Hvad laver du? Sådan her. Så skal der være et... Der skal altid være sådan, at vi kan se. Jeg fatter ikke, hvad det der er. Hvad er det der til? Det er med en skærm. Okay.
kan du se lidt. Masser af cobblestone her. Hvad var jeg skulle til at lave? Det er ikke. Jo, nu ved jeg det. Har du 3 på dig? Hvad? Har du noget 3 på dig? Jeg har 7. Har du 7? Prøv lige over at se, om vi har fået nogle saplings. Ja, det har vi. Godt, så fandt vi lige. Har du noget mere på nu? Vi har faktisk fået 2 saplings. Jamen, det skal Vi har fået 3 saplings. det skal vi ikke bruge nu. Chocolate. Det er bruger daily. Brug en bombe. Kan du ikke det? En bombe, fordi så kan du også se, hvor langt hen den næste skal være. Jamen, det ved jeg godt. Nå, okay. Det. Første gang, jeg ved noget. Jeg håber kun lige det der træet. Sig det ligesom min mor. Din mor. Sådan, sagt. Jeg sagde, at du skulle sige det til min mor. Mm. Det gør jeg også. Din mor har sagt. Så kan I så høre, hvad Kasauers mor er. Ja. Jeg var lige ved at smide en hel masse kul og en hel masse ting udenfor. Vi kalder dem bare ting nu. Hey, det er det smart, jeg kan gøre sådan her. Hvad har du gjort med den sugarcane, der engang stod her? Jeg har ikke taget. Har vi ikke flere? That's a fail. Jeg ved ikke lige, hvad der sker med den. Nå. Det er okay, vi lige 10 år stille til det. Ellers kan vi ikke klare den challenge. Nej. Og så vil jeg heller ikke få chance til det. Det var så mange torches, de gik til. Ja. Jeg har stadig 5. Fem torches? Nej. Nu holder vi altså lige her 3, okay? Ja. Fordi det... Vi har 6 træ, det tager lige en af dem. Vi har 5. Shit, det er noget grimt. 3 den har fået af. Lad os da være, når vi skal bygge, så skal vi have den af. Ja. Har du noget charcoal? Nej, jeg har lige brugt det sidste på torches. Ja. Jeg sørger bare på at sætte torches med nu. Jeg tror, jeg mangler nogle skabs. Vi ligger i kisten. Jamen, det er okay. Der ligger 4 derinde. Det er også. Men det er bare, der ikke kommer nogen ud af det andet træ. Jeg skal de kan bare falde ned. Det er ugen. Jo. Den er lavet som et... I det kan. Hvad er det, du har bygget her? Det er noget, vi skal bruge senere. Det er ikke færdigt endnu. Det er mange pumpkins. Hvis det er til en snowgolem, så skal den der længere tilbage, Mathias. Nej. Jo. For ellers så dræber den, eller så skyder den på den her. Hvis du sætter den over ved indgang, så sikrer vi, at det ikke kommer her. Så vi skal sætte dem over ved indgang til det. Men der skulle være dør. Nej. Det skal være over ved indgang der. Ja, så slet det. Ja, i gang. Du skal bare trykke på dit lead. Det tror jeg ikke, I virker til, Mathias. Jeg høster lige vores kaktus. Du fik kun en ud, bare så du ved. Ja, det er det næste. Ja. Og så tager jeg lige... har du taget noget sand? Nej, det har du ikke. Nej. Måske skulle vi lave en survival island bagefter den her. Okay. Nå, ja. Var det en idé? Så tager vi alle vores ting, og så flygter til Survival Island. Nej. Nå. Hvordan skal jeg gøre det her?
Det er så godt, det er dig, der filmer. Ja, så vil vi, og så lyder det virkelig så. Sådan og så. Og sådan. Har du nogle snowblocks? Ja. Eller har du 3? Kan du ikke smide dem til mig i stedet for at skyde dem? Det var flot det der, Mathias. Det var eddermame flot. Det er godt, I ikke kan se det. Det var eddermame en fejl. Kom med snibler. Det var nok. I. Vi kan ikke lave det nu. Nej, men jeg går bare klar til den. Sådan der. Det skal jo være sådan, at I kan hoppe ud. Ja, det vil jeg godt, I men... må heller ikke komme hen til dem. Det Nej, skal være hegn. ja, det vil jeg godt. Jeg mangler noget til hegn. Nå. Jeg mangler 3 til hegn. Nå. Jeg synes ikke, vi kommer så langt, faktisk. Ja, det var sådan. Vi er da jo kommet okay langt. I forhold til det, vi så 3 her. Shit, jeg kiggede lige på din skærm og troede, der var en creeper lige foran dig på grund af den sætning der. Hold kæft. Hey, vi har 10 enderpearls. Hvad skal vi bruge dem til? Lad være med at kaste den. Hvorfor? I hvert fald ikke alle dine ting ind til på at kaste den. Okay. Selvfølgelig ikke lige gennemføre den. Vi er bare 5 af dem. Hvor mange er der? Der er 10. Jeg kan ikke lægge alle mine ting ind. Jeg tager lige med vores træ og laver en kiste mere. Sådan der. Jeg tager... Hey, du har taget dem alle. Taget dem alle. Nu bliver det igen. Okay. Ja. Oh shit! Der er monstre! Shit! Det er simpelthen en fede. Teleporterer den? Nice. Kill dem. Der! Yes, der er en spider. Vi kan komme til at lave en lue. Seriøst? Jeg kommer! Fuck, jeg dør. Holy Jeg shit! dør. Lægger meget liv. Og heller ikke mad. Jeg trækker deres opmærksomhed mod mig. Og så begynder du at slå på dem. Creeper! Die, son of a bitch. Die! Fuck, du er ikke med. Hold nu kæft, Mathias. Hvad fanden er det, lavet? Jeg kan ikke lave noget lige nu, fordi at Der var det en pil. Woo! Fuck, den fandt noget. Et livsbane. Har vi ikke noget mad? nej, det er nemlig det, der er problemet. Vi skal virkelig have sat den farm i gang. Vi har noget one chunk. Jeg har taget det. Hold nu mod, Mathias. Okay, det her, det skal bare lige give mig lidt liv. Lidt liv. Okay. To sekunder. Jeg har en idé. Hvad? Men det er ikke færdigt. Bare sådan vil jeg ikke. Hvorfor kan man ikke sætte... plejer man ikke at kunne sætte mushroom på jorden? Jeg vil. Nå. Det kan jeg ikke med. Nå. Jeg kan faktisk slet ikke sætte dem. Det var travlt. Det er faktisk en smule. Hvor sætter du den? Der var den. Det er ikke engang færdigt. Nå, ja. Nu skal I ikke må jeg med at høre om mit Dragon Rage, som jeg faktisk er temmelig god til. Hey, der er en enderman på vores spawning sted. Shit, det virker godt. Har du set det ud? Hvad? Har du set det ud på vores spawning sted? Wow! Vi skal seriøst lige have lidt broen op. Vi skal i kamp. Altså, jeg har ikke meget liv. Ja. Du har ikke lige så sammen med nogen, vel? Nej, måske. Nå, okay.
Der er zombie overalt! Zombie invasion. Bare sådan ved jeg kan ikke hjælpe dig. Jeg kommer med mad til dig. Jeg kan ikke lide den creeper der. Løb bag mig, løb bag mig. Løb, væk fra creeperen. Gunpowder. Holy! Skal vi gøre det igen? Bag dig, bag dig. Der er ild, der er ild. Så slukker du ilden. Crap! Yes, nej. Jeg har et halvt liv. Jeg har et halvt. Jeg har ikke noget mad. Det har jeg. Jeg spiser det nu. Fuck dig. Seriøst. Oh! Det er nederen det her. Har du set på vores søge under nedefra? TV. Nå. Omvendt. It's godt, yes. Hey, vi spawner her i vores hus. Fedt. Jeg tror lige, jeg tabte mit snær. Jeg laver lige et nyt. Hvad snakker du om? Vi havde med i en kiste. Hvor? Rotten chunk. Hvor? I den øverste. Det er det i. Hvad er der ikke nu gav med? Men helt normal dobbeltkiste. Jamen, der var ikke plads til den. Okay. Jeg mangler one jump. Jeg kommer med 3 til dig. 3. Ja, rotten chunk. Jeg tror altså ikke, det hedder 3. Det ligger der. Jeg tager en nemmere. Der kommer et skelet! Fuck, jeg får ikke regenereret liv. Der er så mange æderkopper, vi bliver nødt til at vente til de andre dør. Til det bliver morgen. Fuck! Løb! Du har ret mange ting bagved dig. Godt set. Sorry! Sorry! Det var ikke mig, der dræbte dig. Sø! Fuck dig! Der er string! Vi skal have det string! Udover! Jeg fik den. Nej, den døde også! Den gav 2 gunpowder. Vi har masser af gunpowder tilbage i kisterne. Du bliver spytter. Skør. Jeg laver lige en bunke svær. Det er nu alle mine crafting-år kommer til hjælp. Fuck! Vi blev angrebet! Så bag dig! Jeg sagde, du skulle beskytte mig. Hvad laver du? Thompson TNT. Jamen, vi skal lave en kæde. Okay. Nej, vi skal ikke lave en TNT. Det er vi ikke sand nok til. Holy crap! String! Nej! Fuck, der var en creeper. Gå væk! Jeg støtter dig! Gå væk! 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 Retreat! Løb! Jeg har 1,5 liv. Nå, Simon, vi skal have lysen i den der bro. Wow! Prøv lige at tjekke vores storme sted. Holy! Sorry. Undskyld! Fuck, jeg hader dig. Den vil godt, jeg laver så mange svære. Ja, 4. Virker det ikke på en server, det der, når man kigger på Enderman? Okay, det virker. Shit! Skelettet står i vejen! Nej, ja, lad være. I vandet! Kom herover. Lad være at kigge på den nu. Hvad dropper den? Enderpearls. Jeg fik en. Ja! Nu har vi alle vores enderpearl igen. Jeg jump op. Ja. Fuck. Nej. Jeg bruger den her på over til spawningsstedet. Nej, lad være. Jeg tror jeg overskød over den. Hvad sker der så? Hvad sker der med server indtil? Jeg håber ikke lige pludselig jeg flyver. Hvorfor er det svært at TP mig? Nå. Nej. Det var ikke noget. Hey, solen står op. Det betyder at alle monsterne brænder.
Vi skal over og hente det. Jeg er bange for, at jeg lige pludselig flyver afsted. Fordi at den der TP'er mig. Creeper! Creeperne skal jeg ud over. Fuck! Spring den! Spring den! Jeg fik en... Jeg var god! Hvad skal man tage på grønkort til? Ja, fordi vi kan... Det er en dum idé at lave TNT. Det er vi ikke sandt. Creeper! Creeper! Jeg er lige ved at reparere det, så jeg bliver temmelig sur på dig. Creeper! De skyder os. Fuck! Spiders! Spiders! Flyv op. Skal jeg blive op? Nej. Ad. Nå, jeg tror snart vi skal til den her episode. Tror du? Ja. Ja. Okay, hej. Hvor lang tid er den var? Skift lige gamet. Hvorfor?